Jump. Har du den? I believe I can fly. Come on, man. Aww. Okay. Okay. Okay, jeg bærer. Yep. Eller, Ja. altså, du er i hvert fald ned, men... Pas på. Hendes hoved. Hvor blev hun af? Det er sådan en flotter. Kan du gribe? Jo! Jo. Det var legit. Jamen, har du ikke den der Zero Gravity? Nice. Kenneth! That's this good. Kenneth! It's been boy. No, birthday boy. Fucking kill that freak. Kill him. Der kommer mere! Lisa, what the fuck is that? What the fuck is that? Drik næsten, nej! Okay, we back! Fuck. Baby! Kom, der ligger bare penge på den der. Okay. Yep. Oh shit! No! Jeg kan ikke... What? Oh my fucking god. Nej. What the fuck? Men altså... What the fuck? What? What the fuck? What the fuck was that? Hej, kan du snakke? Kan du snakke? Du kunne gå et øjeblik. What the fuck? Talk to us, apparition. Wow! Slender. Hvad gør det? Wow! Nu må du ikke gøre igen, hvad end du lige gjorde. Okay. Fuck me. Okay. Wait. Nej. Eat the things! Oh, it's my turn.
Har vi fundet ud af, hvordan vi gør med den endnu? Jeg tror, at den skal ligge i vognen. Okay, that sounds like a plan. Oh my god. Alright. Ja. 15-20 sekunder, og så lister vi ud fra at tage vognen med dem op. Ja, okay, så hvis en tager Maggie, anden tager vognen. Ja, du tager Maggie, jeg tager vognen. Okay, that sounds like a plan. Oh my god. Alright. Hold mig. Bro, I got you. I don't like this. Just... Oh my god. No! Hvor? Okay, hvor er der? Okay. Well, oh my god, I can see it! Nej, det er vi snakker. Vi snakker om. Ja, Det er så jeg godt, vi vil også snakke. Okay, jeg ligger. Push up. Ja, exakt. Anyways. There we go. Det sker ikke. Yes. Alright. Den store computer der, right? Yeah. Oh my god, Emil. Jesus Christ, du reddede dagen der. I will never forget this. Girl, vi har mistet alt. Oh my fucking god! Vi har mistet alt. Jeg kan aldrig nogensinde være efter Emil igen med noget. Jeg har virkelig fucket os mere op end nogensinde før. Oh my god! Jeg har vitterligt mistet os vognen og alle pengene. Oh my god! Det er for evigt penge i dummekassen, eller hvad det hedder. Mikey? Jeg har mistet vognen og alle vores penge. Ja, hvad? Jeg har mistet hvad? Mikey, jeg har mistet vores vogn og alle vores penge. Egentlig, det er den eneste rigtige reaktion. Men så vi har ikke nogen vogn? Vi har ikke nogen vogn, vi har ikke nogen penge, vi har ingenting. Vi er from the bottom. Ja, det er... Tag mit skolemælk, altså tag skolemælken. Lotte, Mikey, han trak bare sine børn på mig, uden at sige noget. Emma, skal Lotte tage den der? I have it. Jeg tænker bare, at vi har lidt meget brug for de penge lige nu. Eftersom nogen har mistet os alle vores penge. This is risky. Yep. Nej, I'll die. Emma, kom lige her. Tag fat i den her, skynd dig. Oh my god. Ja, han er død. Oh my god. Fucking en eller anden... Nej, Bliv ved, Lotte, bliv ved. Ja, jeg kan ikke gøre mere. En eller anden... Start bilen.